Mit liv, før jeg startede metakognitiv terapi, var jo meget præget af, at jeg havde nogle depressive perioder. Måske 2-3 gange om året af 3-4 ugers varighed. Det var meget specielt at starte metakognitiv terapi, fordi at før metakognitiv terapi, der havde jeg prøvet andre terapiformer også. Og jeg tog nok ikke bare den første. Den bedste vare, han har sagt. Altså, jeg var tvivlende over for præmissen i den metakognitive terapi, fordi jeg synes, præmissen var meget simpel. Jeg gik til metakognitiv terapi for 3 år siden, eller jeg stoppede for 3 år siden, og jeg gik der i vel 3-4 måneder. Efter den metakognitive terapi, der har jeg ikke haft nogen længerevarende periode overhovedet. Jeg har faktisk slet ikke haft nogen periode. Jeg har haft en lille angst i maven, men så kan jeg også ligesom bedre løfte blikket op og så finde ud af, hvorfor har jeg den angst i maven. Jamen, det er jo så, skyldes jo så gerne, at man har nogle ting, man skal nå. En eller anden, måske en køreprøve til bus, som jeg er i gang med i øjeblikket, eller nogle andre ting, der presser mig i ens liv. Og det er jo meget almindeligt, meget naturligt, at man får en lille måske angst i maven nogle gange, men og den kan jeg så lægge frem mig igen nu. Det kunne jeg ikke før. Hvis jeg fik den der angst, så kunne jeg nemt finde på at gå ned i de mørke tanker og så dyrke den der angst. Det gør jeg ikke længere.